Jeg tjente min første million, da jeg var 5. Jeg holder den her sixpack, selvom jeg spiser vanvittigt dårligt. Jeg sidder bare på sofaen, og kvinder, de kommer til mig. Velkommen til BrorTube. Hvis du er subscribet, så velkommen tilbage, bror. I dag giver BrorTube dig svaret på, hvorfor du ikke skal sammenligne dig med træningsguruen på YouTube, eller den hurtige millionær på Instagram, eller den der af dine venner, som er virkelig god til at score piger. BrorTube giver dig også svaret på, hvem du skal sammenligne dig med i stedet for. Inden vi dykker ned, så smid lige en kommentar hernede med det samme, med én ting, som du kan lide ved dig selv. Det er her, det begynder. Én ting, du synes er virkelig fed ved dig selv. Lige dernede. Vi viser alle sammen vores bedste sider først. Det er det, vi helst vil frem med. Det er der, vi trykker og godt tilpas. Det gælder vores venner, eller dem, vi ser på YouTube og sociale medier. Folk viser det, de er bedst til først. Og vi kigger jo også efter det, folk er bedst til. Så hvis vi interesserer os for træning, så går vi jo på YouTube og kigger efter, hvem er fuldstændig ripped. På det samme, hvis vi kigger efter gaming eller noget som helst andet. Vi kigger efter dem, der er bedst. Men vi kommer lynhurtigt til at sammenligne os. Og så sammenligner vi alt, hvad vi er, med én side af andre folk. Og den side, vi sammenligner med, det er det, de er bedst til. Det stiller os i en position, hvor vi taber hele tiden. Hvor vi altid er den fede taber over for den, som er virkelig godt kørende. Den her sammenhæng, den aktiverer i mit hoved de der grafer, jeg har set over, hvor mange unge, hvor mange drenge også, der er virkelig stresset i Danmark, som bliver det mere og mere. Lad mig give et eksempel fra mit liv, fordi i sommer, der løb jeg 5 km på en tid, som jeg var stolt af. Jeg var så begejstret, at jeg tænkte, at jeg må hellere på Google. Jeg må hellere på Google og se, om andre også synes, det var en god tid, jeg havde løbet. Så jeg gik på Google, jeg endte på Reddit der, og jeg så, hver en af dem var hurtigere end mig. Jeg var ikke engang en hurtig halvdel. Hvad tror du, bror, at det gjorde ved min begejstring og min selvtillid? Vi skal i gang med at vinde. Og hvordan kommer vi til at vinde hver dag? Okay, jeg smider den nu. Det gør vi ved at sammenligne os med os selv. Og nu kommer udfordringen med det samme. Forestil dig, bror, lige nu, at ved siden af dig, der sidder en ung mand. Han ligner dig. Men I er ikke helt de samme. For den unge mand, der sidder ved siden af dig på din venstre side, han er dig fra i går. Hvad er forskellen, bror, på dig, som du sidder lige nu, og ham, der sidder der, hvor du sad i går? Hvad har du lært? Hvad er du blevet bedre til? På hvilken måde har du udviklet dig? Og nu, mens du sidder der, så forestil dig, på den anden side af dig til højre, der sidder en mand. Og den mand, han ligner dig også lidt. Men den mand, det er den mand, som du gerne vil være. Det vil sige, den mand, der har det job, du gerne vil have en dag. Som har de penge, du gerne vil have. Som har den kvinde, du gerne vil have. Som har den krop, som du gerne vil have. Og så se nu jer tre ved siden af hinanden. Dig fra i går. Dig, hvor du er lige nu i midten. Og så den mand, du gerne vil være. Du er tættere på den mand, du gerne vil være, end ham der, han var i går. Og det kan du blive ved med at være hver eneste dag, indtil du er ham. Fordi det er dem, der arbejder for det, som lægger indsatsen hver dag, som kommer noget. Væk med de der hurtige millionærer. Det er hvad der kommer let, går let. Men den indsats, du lægger hver dag, det gør forskellen. Vi har brug for stærke, fleksible kroppe til at bære os gennem livet, til at bære vores drømme. Vi har brug for et skarpt hoved, som ikke er dæmpet ned af for meget YouTube og for mange spil, hvor vi glemmer, hvad der er vigtigt for os. Hellere lav 10 armbøjninger om dagen, end at sætte et eller andet mål, som vi ikke kan holde. Hvis du er kreativ, brug 10 minutter på et eller andet hver dag, som du kan lide. Så konkurrer med dine venner, have det sjovt med dem, spiller alt det der. Men i sidste ende, der konkurrerer du mod dig selv. Ikke bare én side af andre. Jeg lægger lige et link her ovenpå med en video, jeg har lavet om, hvordan vi sætter de her gode mål. Fordi du bliver aldrig den, eller den, eller den, eller ham, du sammenligner dig med. Du vil altid være dig selv, men du kan blive en bedre og bedre og bedre udgave
af dig selv. Og hvem ved ikke, hvor det kan føre til. Det var så fedt at have dig med, bror. Rigtig meget held og lykke med at begynde at sammenligne dig med dig selv. Subscribe til kanalen, like videoen, hvis du synes om den, og husk at kommentere hernede en ting, du synes er virkelig fed ved dig selv. Fordi, lad os sige det bare som det er. Du er en fed fyr, bror. Giv den gas. Vi ses næste gang. Hej.